Der skulle vi så forhandle dengang med den daværende trafikminister, som hun hed. Ikke transportminister, men trafikminister Sonja Mikkelsen, socialdemokrat. Og hende forhandlede jeg sådan set med igennem et halvt år, altså efteråret 1999. Og hvis vi skal have en lille sjov krølle på den historie, så vil jeg sige, at vi havde mødtes forskellige gange i København og herover og så videre, var egentlig næsten på plads med tingene. Og havde aftalt så et telefonmøde af alle datoer den 3. december 1999. Og jeg tror, at de fleste danskere, de kan huske præcis, hvad de lavede den dag. Det var den dag, hvor der var orkan over landet. Heldigvis så var det her møde i telefonen, det var kl. 8 om morgenen. Og der var det ikke begyndt at blæse endnu. Og da vi så har aftalt overtagelsesdato og endelig pris, så siger jeg til Sonja Mikkelsen, og så går ud fra, at havnen ligger fra statens risiko og regning frem til overtagelsesdagen. Hvortil hun siger, at det kunne jeg selvfølgelig godt regne med. Og det var godt, jeg fik det sagt, fordi der skete faktisk skader de kommende timer på 15 millioner kroner på Esbjerg Havn. Men hun stod ved til løfte, og de der skader, de blev betalt og udbedret af staten, så det var helt fint.